Velkommen til endnu en unboxing her på Tweak.dk. Vi skal i dag have unboxet et Bose Soundlink Bluetooth On-Ear Headset. Og hvad der er sjovt ved det her headset, det er, at det er Boses allerførste trådløse Bluetooth headset. Så vi glæder os til at komme i gang, så vi kan se, hvordan Bose har løst den opgave. Vi starter med at tage et kig på fronten af kassen, og her har vi øverst et Bose-mærke og et billede af headsetet. Hernede der står Soundlink Bluetooth Headphones, og hernede står der, at det selvfølgelig kommunikerer over Bluetooth, og at det er kompatibelt med iPods, iPhones og iPads. På siden her får vi et billede af headsetet i brug, og på bagsiden der står der blandt andet, at der er mikrofon i headsetet, og det er tilsluttet via Bluetooth, og der er en støjreducerende mikrofon. Batteriet er et lithium-batteri. Og her står der noget med, at der er Active Equalizer and Tripod Technology. Og ellers så er der et billede af selve headsetet. I bunden finder vi ikke noget, så lad os bare komme i gang med at få pakket det ud. Det åbnes ved, at man hiver her. Og her kan vi så se et headset, at det ligger i en plastikform. Vi tager headsetet op her. Det kigger vi på lidt senere. Løfter formen op. Og hernede finder vi så en taske i noget kunstlæderstofmateriale. Der er en lynlås her, som man kan åbne, hvor man så kan lægge headsetet ind, når man er på farten. Der er en lille adskiller her, ser det ud til. Der skal være mellem ørekopperne. Og der er en lille lomme her til tilbehør. Derudover finder vi et lille blåt 3,5 mm AUX-kabel. Og det tyder altså på, at du også kan bruge Bose Soundlink via en kablet tilslutning. Derudover finder vi et micro-USB-kabel til opladning. Og vi finder en velkomstfolder, hvor der blandt andet også står, at Bose giver et års gratis abonnement på Deezer, musiktjenesten. Derudover finder vi en tysk erklæring på, at der er udvidet garanti i Tyskland. Der er en disclaimer, der fortæller, at garantien ikke gælder i New Zealand og Australien. Det er ikke relevant for os, så den lægger vi bare der. En registreringsfolder. Vi finder en Important Safety Instruction. Og vi finder en brugsmanual, eller to brugsmanualer faktisk. Og til sidst finder vi noget fugt opsamlende ting eller noget. Men lad os lige tage et hurtigt kig på Bose Soundlink, inden vi lukker for den her gang. Vi har headsetet her, det er et relativt lille headset, og vi kan se, at bufferen de kan foldes ind, så de kan lægges i den medfølgende taske. Det virker til at være en ganske udmærket ophæng. Det virker ikke til at være noget skrammelværk. Inden i bufferen, der er påtrykt, at det er venstre og højre. Og på den højre hørebøf finder vi knapperne. Der er en volumen op og en volumen ned, og en knap her i midten, jeg ikke lige har fundet ud af, hvad jeg er endnu. Og allernederst, der er en micro-USB-port til opladning. Der er på siden af koppen en tænd-sluk-knap til Bluetooth, og sikkert også headsetet, men alt det finder jeg ud af i selve testen. På venstre ørebøf, der er den 3,5 mm mini-jack, eller ja, mini-jack-tilslutning. Og hovedstøtten er lavet i stof og skum, og er ganske fleksibel, så den ikke presser alt for meget på hovedet.
Så for at opsummere, så det vi fandt i kassen, det var selve headsettet, Bose Soundlink. Der var et 3,5 mm mini jack kabel, et micro USB kabel til opladning, en velkomstguide med gratis abonnement til Deezer og diverse instruktionsmanualer, disclaimer og deslige. I kan læse anmeldelsen på tweak.dk, når jeg har fået den skrevet, og indtil da kan I have det godt.